Ah, de holder bare fast. Ja. Nej, kom væk. Men det man skal, nej, men stadig så er jeg begyndt at skælde dem ud og sige, det må de ikke. Fordi hvis de falder i vandet, de kan ikke komme op, de drukner. Ja. Og det er mit mareridt. Så Der skal være noget der, ikke? det må man ikke. Du har Og lige du går ikke derop. Nej. Batman ligger derovre så over, tror jeg. Hej Pia. Hej Sandra. Fifi, det er nej, Fifi. Nej. Så skal vi gøre noget andet. Men så må du ikke hoppe sådan rundt, vel? Så skal du bare se, så gør jeg sådan her, fordi så må de gerne, fordi så går de ned ad trappen. Kom. Det gør vi med dem. Men så må du bare ikke, så du kommer til at sparke til. Kom, Fifi. Der ligger bare 4 mand. Fifi. Det kan ikke være tyk. Fifi. Det er spændende. Må jeg så i mine sko? Hvis jeg kommer over til græsskolen. Ja, så kommer de. De har været på græsset. Der er minibuller. Har han ikke taget? Minibuller. Ja, nu er se. Jeg kan ikke løbe efter dig. Ja, han løber med. Minibuller. Skal du ikke ned? Tilbage så bare skille. Ej, hvor er det sygt. Kæmper vi lige lidt. Bare hele hovedet ind i munden på den. Altså minibuller. Hvad du? Ja. Jeg lægger mig bare ovenpå dig. Ja. Bliver den bare liggende. Ja. Fugler. Jeg hænger bare fast. Den gider ikke. Mm-hmm. Høj. Det er rigtigt. Så prøv at løbe. Rasmus, se om den løber efter dig, bare ikke så stærkt. Prøv at løbe den anden vej. Ud på græsset. Der ligger stadigvæk over kontakter. Jeg skal lige se, om den kan gå op ad trapperne. Det gør den. Den første. Ja, de er godt klar over, at de skal bruge trapperne. Det er derfor, de må ikke lære at gå den anden vej. Det er kun, når vi flytter brættet foran, så ved de godt. Så må de gerne gå ned. De må ikke gå den anden vej. Kom. Det er egentlig utroligt, de er så lærende med. Jeg bliver overfaldet. Jeg bliver overfaldet af den der. Så prøv at blive siddende. Sådan. Så skal du flytte mig på maven, Bjørn. Prøv at klø den på maven. Nus den. Inde på maven. Og nu så han dig på maven. Kilder. Ja. Den kilder. Den kilder den der. Fedt. Nu gør jeg sådan her. Ja. Det er den sidste mand. Du rører med den sidste mand. Sådan. Så kan du klø den på maven. Så skal jeg
hvis vi vender den op? Nej, så kan du jo ikke klø den på Så kan du maven. ikke klø, nej, klø den på maven. Den, nej, den vil godt lægge sådan Ellers så der. løber den sin vej, hvis du vender den om. Jeg kan også lige ved den tissemand. Ja, det er der ikke noget. Når den slikker på græsset. Kan den godt lide græs? Det spiser lidt græs, men det gør ikke noget. Var det en skridt? Det er mit farligste sted, det her. Au! Au, nej, ikke der, ikke træd der. Au, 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 ikke Se træd. mit snøre, prøv at se mit snøre på. Den ligger og hiver af mit snøre på. Elsker du snørebånd? Du binder snørebånd op. Ja. Er der kaos, vel? Ja, han kan godt være nok. Binder snørebånd op. Må jeg prøve at holde det? Og må jeg også prøve at holde det? Hvordan kan den holde det? Den gider ikke lige nu. Jeg skal mange måder at holde på. Gider de det? Nej, jeg tror ikke. Skal jeg prøve at sætte den på dine ben? De er lige vågnet op og er friske, så nu har de bare lyst til at lege. Vil du lege? Okay, jeg skal lige finde noget, der kan lege noget. Bare sokken der måske. Der er masser, du kan lege med. Ellers ligger det, den kan godt lide den her. Hvad skal jeg med den? Der ligger de flaskedip. Jeg lå og bed i Bullers hale, lige snart Buller rejste op og læne sig op på ryggen. Jeg lå lige væk nu. Så bliver der lige kæmpet. Buller, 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 buller. Der er det mindste en, der vil lege. Kan du ikke se det, Sille? Nej, det er det i hvert fald ikke. Nej, ikke så. Så synes du, det er sjovt, var det? Ej, du har fået en lille ting. Hvem er det? Det er Det er minibuller. minibuller. Det er minibuller. Jeg har fået en ven, det er minibuller. Ikke top på pælen. Og så var den lov med halen. Han er sød, ikke? Han kan ikke gøre en kat for træd. Den vil gerne stå på min ben. Ja, jeg ved godt hvorfor. Så har han vågnet. Nu lader du vel godt aflevere. Hej, minibuller. Vi laver en kop, far. Ja, det kan jeg se. Og han kæmper for at følge med. Dårlig hop. Minibuller, minibuller, minibuller. Nu kommer Fifi. Jeg vil gerne lege med den. Minibuller. Han har godt nok gang i ham, der. Hvorhen? Hej, minibuller. Thomas, Så er der noget. vi skal lige straks ind og kigge på det. Minibuller. Bedre bare at sidde nede, og så kommer de over til dig. Det ville da være en god ting, hvis den var De er det. godt nok tunge. Ja, ham der er. Ja. Det må man godt nok sige. Ej, minibuller. Hvor mange videoer har du taget, Pia? Det ved jeg ikke. Det må vi kigge på, når vi kommer hjem. Ja, hvis det ikke er godt. Du skal nok ikke sætte på græsset. Det er godt. Du skal sætte på græsset. Men det er for en kaffekat, far. Ja, åh, den synes jeg er skønt dernede efter. Jeg har bare en lille glad dag. Nu er det på gang. Nu er det bare op. Og så skal med igen. Jeg tror, den elsker trapper. Ja. Jeg vil lige overhælde dig. Det må Den kilde på, saver sig lidt. det må kilde på maven, når man har så korte ben.
Man kan ikke gå på hovedet af Sandra og hunden med. Har du super helt ud? Det ved jeg ikke. Prøv at sætte dig sådan. Det var ikke til mig. Der er langt op der. Jeg kan lige gå bagpå. Sådan. Tak. Hvad er der? Du spiste blad. Mine buller. Mine buller. God er. Hvor er den? Far, den fat på hovedet ned. Lad lige en kop for ud. Nu er koldt ned. Skal du op igen? Ui, ja. Skal du op? Næsten. Du er lidt fed på bagdelen, men hun skal slå koldt ned. Og så bare ind over. Den holder sig ikke tilbage. Ja. De slås. Nej, bider i hvert fald. Det er ligesom, at I to slås jo også en gang imellem, jo, ikke? Det bider de også. Nej, man må. Nej, de bider. Det er kun hundene, der må bide. Gør det ondt på dem? Og god fart på. Sådan der. Hvad så, mor? Du må hejle bjørnen. Sandra?